Jeg tror legit, at det er i hvert fald et halvt år siden, jeg har haft det her kamera her i hånden eller sådan noget. Shit, det er lang tid siden. Men i dag, Isa, så er det forhåbentlig også sidste gang, at der går så lang tid. Ja. Fordi i dag, der skal jeg simpelthen til min aller sidste eksamen. Jeg bliver student i dag. Det er på HF. Der er nok nogen, der vil mene, at man ikke bliver student af HF. Men jeg er faktisk den sidste generation, fordi med min HF, så løber det op til universitetet. Næste år, så skal de til at tage alt muligt andet. HF, det kommer til at dø ud, det kan jeg lige så sige. Det er godt lang tid siden, jeg har vlogget. Men selvfølgelig skal jeg da vlogge min studentertid. Så i dag, der bliver jeg student, og jeg kommer også til at vlogge over lastbilturen, fordi at, det tror jeg også bliver mega fedt. Og prøv lige at se Isa. Okay, det er godt nok spejlvand lige nu, men der står student. Isa, hun sidder herinde og gør sig lækker. Jeg ved ikke, om vi er i fokus her, men hej vloggen. Niklas har glemt sit kamera, så jeg er den søde type, der løber hele vejen hjem og henter det. Så det synes jeg, jeg skal have lidt credit for, fordi jeg sveder så meget. Jeg offrer min makeup for det her. I kan sikkert ikke se det, men jeg har sved i hele ansigtet, så nu håber jeg, at Niklas er glad. Mega godt lys her, men status er 45 minutter, så er Niklas færdig. Der er ikke kommet nogen endnu, så jeg sidder bare her helt alene og håber, at der snart kommer nogen. Jeg har siddet der langt nu, men jeg er mega spændt på, hvordan det er gået, Niklas. Jeg har bestedet for, at jeg er langt hårdt. Det er godt for langt. Jeg skal ikke køre dit ansigt. Ja. Sådan der. Det gik ikke særlig godt, men Jeg er færdig. Jeg skal komme til skole med. Sådan, nu er vi kommet hjem, og jeg har fået rimelig meget ondt i hovedet på grund af den der hue der, så den har jeg i hvert fald været der så tage af. Nu er vi kommet hjem nu, og nu skal vi ind og så se noget landskamp. Jeg kan se, der er et hår her på. Jeg ved godt, at jeg har ikke fået vlogget særlig meget. Jeg skal lige ind i det igen. Vi prøver at se, om jeg kan vlogge nu, i hvert fald. Men vi har bare været nede på Storms Parkhus og så få noget at spise, og skal Danmark bare vinde over Frankrig, og så tager vi den derfra. Aldrig hører, hvad der bliver sagt. Så gør jeg det lige en gang til. Det er meget koldt. Det er tysk. Ej, Philip, rolig. Philip, han tænker bare, det kommer på YouTube. Den var ræd. Den var ramt kun bold. Hvad så nu, giv fyren? Bare ikke duel. Jeg har ingen idé om, hvor meget det er, jeg har til den her vlog her, og jeg har ingen idé om, hvordan den overhovedet er blevet. Jeg ved, at den er blevet rigtig rodet. Det er i hvert fald en ting, jeg er helt sikker på. Du ved, hvad skal I se, hvad jeg er bare hygget. Jeg tænker, vi skal i gang med... 13 Reasons Why. Døde piger lyver ikke godt nok lang tid siden, at det jo egentlig er udkommet. Men jeg har ikke kunne se det på grund af eksamen. Men det skal vi nu. Men jeg har selvfølgelig lagt et billede op på min Instagram, så det synes jeg helt klart lige skal gå ind og tjekke ud. Det har været en vild dag. Jeg er virkelig glad for det. Men nu er det overstået. Og nu kører jeg fuldt ind på det her på YouTube. Så klar. Vi er så klar. Jeg håber også, I er klar. Men I skal lige høre ud, det er mega mærkeligt. Niklas har lige prøvet min hue, og min hue og hans hue er samme størrelse. Og han siger, at min hue er mindre end hans. Og jeg synes, min hue var for lille, og jeg har endda udvidet min sygt meget. Så det er også helt fucked up. Det skulle jeg bare lige vide til jer derude, der køber huer. Nu er det simpelthen rigtig mange timer senere, og jeg er virkelig træt. Jeg har bare siddet og set noget klovn bare slappet af i mit hoved. Det er virkelig rart, at jeg endelig bare kan slap af, jeg skal ikke tænke på, at jeg skal op og en eksamen i morgen, eller jeg skal op og læse op, eller et eller andet. Men ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med. Husk at like, subscribe og del og alt det der, hvad I nu lige har lyst til. Og så håber jeg, at vi ses igen i min næste video.